Åh, den er lagt til at load den her. Jesus Christ, jeg skal have upgrades til det. Truck. Jesus Christ. Jeg har også taget sådan en upgrade, der gør det, hvis magasinet ikke er tomt, så reloader man hurtigere. Ja, det er præcis den, jeg gerne vil have. Wow! What the fuck? What? Vi fik gidsler! That ain't right.